Hejsa, jeg hedder Kasper. Og jeg hedder Anne. Og vi er nogle af de søde lærere, der rigtig godt kan lide at undervise børn i musik. Og vi gør det både her på musikskolen, men vi har faktisk også nogle hold rundt omkring på folkeskolerne. Sådan, så du kan gå til musik i din SFO-tid. Mm. Og vi skal lære alle mulige sjove ting, ikke også? Mm-hmm. Jo, vi skal både lære os nogle rytmeleje, og ja, danseleje, og også nogle fantasileje, og selvfølgelig også syngeleje. Alle mulige sjov, sammen med dig og dine venner. Når du kommer op i første eller anden klasse og går på et musikhold, så kan du komme til at spille på klaver, eller guitar, eller trommer, eller prøve nogle andre instrumenter af. Mm, der bliver simpelthen så mange sjove ting, så altså, vi glæder os bare til at se dig, ikke? Hej!